For et par måneder siden optog jeg en onboard-video præcis det sted, hvor jeg er i øjeblikket. Og bilen, den var temmelig meget mage til den her bil. Det er svært at se. Og se også her, der står der Jeep. Den bil, som jeg kørte i dengang, og som jeg producerede den onboard-video i, var en Fiat 500X. Men grundlæggende set er Fiat 500X jo altså baseret på den samme platform som en Jeep Renegade. Og det her, det er en Renegade. Det er ovenikøbet med samme motor ude i motorrummet, i hvert fald en, der er med til, en 120 hestes 3-cylindret turbo-benzinmotor, en Euro 6D Temp godkendt motor, og så havde den også 6-trins manuel gear, og Jeepen her, den er altså også blevet faceliftet sidste år, ligesom Fiat'en er. Men altså, når det så i øvrigt er sagt, er det næsten umuligt at se lighederne. Selvfølgelig er der et eller andet, men hvis man virkelig erkender, så kan man godt se det, men det er næsten umuligt at se lighederne mellem de to biler. Men kørselsmæssigt er der en lille smule forskel, og det hænger ikke kun sammen med, at køre omstændighederne er forskellige. Det er altså præcis samme sted, men dengang der var temperaturen omkring 0 grader, og det var skøjteglat derude. Heldigvis så havde den ikke så store hjul på, som denne her den har. Den havde 16 tommer alufælge, vinterdæk. Denne her den har 17 tommer alufælge, og den har stadigvæk vinterdæk på. Men det sjove er i virkeligheden, at de to ting kompenserer en lille smule for hinanden. Fordi når man kører med i temperaturer, der egentlig er lidt for høje til vinterdæk, der taler man om en grænse på omkring 5-6-7 grader. Når det bliver varmere end det, er det ikke så godt at køre på vinterdæk. Men de bliver simpelthen noget blødere, og det kompenserer altså lidt for de større hjul. Så forskellen er oplevelsesmæssigt ikke så stor. Men vi kan jo lige så godt køre. Og der er i hvert fald en meget stor forskel, det er, at jeg behøver ikke passe så meget på, som jeg gjorde sidst. Simpelthen fordi, at der var det altså så skøjteglat, så det var jo lige før, man var i færd med at køre i en grøft, hvis der havde været nogen ude mellem træerne eller sådan noget. Jeg husker, at det var så skøjteglat, så her, hvor det bare går en lille smule nedad, der skred bilen allerede ud imod den der grøftagtige ting, der er derovre til venstre. Og her, der skulle man altså godt nok også holde tungen lige i munden. Men fordi den har de lidt større hjul, og så vidt jeg kan mærke, en lidt strammere affjedring, så kører den her bil altså lidt anderledes. Den er mere SUV-agtig. Det er en tohjulstrukken bil, ligesom Fiat'en også var. Og udover at den ser anderledes ud, så er den jo altså også høj. Den måler 1,67 cm i højden. Frihøjden er ikke så stor. Den er 16,5 cm. Og dermed så er der altså noget mere SUV-agtigt over den her bil, end der egentlig var over Fiat'en, hvis man ser bort fra udseendet. Fordi jeg tror nok, at hvis man ser på udseendet i Fiat'en, så ligner den mere en SUV, end den her Jeep Renegade gør. Læg mærke til de huller, vi kørte igennem. Og hvis I husker turen fra dengang, eller genser den bagefter, så vil I også kunne huske det sted her. Fordi når man kører herhen over det lille bakkeparti, så kommer der altså nogle huller, hvor der godt nok er nogle, der har, det var også tiltrængt, lagt lidt grus ned i hullerne, så vidt jeg kan se i forhold til sidst. Så de er altså ikke så dybe som sidste gang. Men her får man altså, I kan se på, hvordan kameraet vibrerer. Her får man altså en idé om, at den her affjedring egentlig godt kan håndtere også de her ujævnheder. I denne her version er en Jeep Renegade jo ikke en regulær offroader. Det ligger alene også i frihøjden, som altså ikke er så stor. Og det betyder så igen, at når man kommer ud på landevejen, så har man altså i højere grad måske en bil, der ser sådan lidt rå ud i form af ja, det der Jeep-look, som en Jeep nu altså ikke engang har. Og så kører den væsentligt bedre, end den ville gøre, hvis den var en regulær offroader. Nul til 100 km i timen. Jeg tror, det er lidt over 11 sekunder, hvis jeg husker ret. Det må I lige læse i de der engelske subtitles nederst på siden her. Nederst på billedet. Men for mig var det væsentligt heller ikke så meget accelerationen som det, at opleve den her 3-cylindrede motor i noget, der trods alt er mere en Jeep, end en Fiat 500 er. Og lige præcis det her stykke vej, der har asfalten jo altså noget mere glat, den er noget mere plan, end lige det stykke, vi kørte før. Og der er det egentlig spændende at opleve, at sådan en bil her kan være temmelig sjov at køre i. Det er i hvert fald den oplevelse, jeg har ud af den. Og dermed lever den altså fuldt ud op til SUV-begrebet, og så ligner den altså en offroader. Og selvfølgelig kan den også godt køre derude, hvor andre biler har lidt sværere ved at komme frem, hvis de har en meget lav frihøjde. Men den er ikke en offroader i denne udgave. Ikke rigtig i hvert fald.